En daar komt je bij. Wat nou, Paulie? Goed, hè, goed, hè. Det er bare i orden, Ole. Hende er de så tvunget til, at hun skulle være guide på bussen ude fra Sommerfuglevej, og så helt ind til byen. Så de kom op og spurgte mig, om hun kunne få lov til at være guide. Så siger jeg, det kunne da godt meget ikke med nogen. Så hun skulle stå og fortælle hele vejen herind igennem. Det var fandme sjovt. Det er hyggeligt, så over alle de andre passagerer, der var i bussen. Det er okay.
derfor er der sgu ikke noget. Det er sgu ikke mig, der er nogen galt med. Det er jo Grønbækkevej, det hjælper. Nej, det hedder Fadel. Fadel? Deroppe, hvor min vej er fra, der fortsætter, der går Grønbækkevej til venstre, der fortsætter på Fadel. Det er lige over på så skal vi til højre herinde, ikke? Vi snakker om, der er nogen stoppet. Jeg går ud fra, at der bliver stoppet, så jeg lytter af. Ej, turen er under 50 km, så det er en aftur. Du bliver 3 stoppet på cykelhjælpen. Er den målt der? Ja, den står til 49,8, så vidt jeg husker. Så er vi hjemme. Hvornår skal vi hente dig igen? Ikke forløb. Så prøv at tænke på, hvilken helvede det bliver at komme ud her, når klokken er 3 om. Det bliver sjovt. Det bliver sjovt. Og lige sådan, når vi skyder op. Det bliver lige så slemt derhen. Ja, ja. Der holder vi langt hen i derovre. Og så når vi kommer her. Vi skal jo lige ud her, når vi har en grønne. Ja. Det bliver sjovt. Jeg har skønt det mærke, at vi skal lige ud her. Det kan vi jo ikke, der er skidt. Jamen, så må vi fjerne det. Det er kun første gang, de står under, Bjarne. Yes. Yeah. Det er Orden og Jørgen. Det er Orden og Jørgen, når jeg skal til at køre. Ja. Så kommer du hen der, hvor vi normalt vil komme op med her. Er det ikke, hvis der bliver. Så kommer du op der, jo. Ja, men nu skal vi bare helt meget hen. Hvor du husker, vi skal dreje op ad den der lille smalle vej der, så kom vi op her, hvis jeg ikke har havfugt. Ja, det er bedre. Jeg kan slet ikke forstå, hvorfor vi ikke bare kunne fortsætte hele vejen. Det er da været meget bedre. Og så kører, som vi kører nu, og så når vi kommer ned til Store Glasvej, så fortsætter vi lige ud. Ja, det er meget bedre. Nu skal vi køre det her. Og så skal vi heller ikke dreje her. De regner med filmbus, de skal tabe, mens man skummer. Alle de har der skal til Fysenten. Dem skal vi jo sætte ned i skal med bygge. Ja, det er godt. De skal lige ud. Der kommer der en hold af rollatorer. Så kan du godt se, hvor smart der er her. Chikaner parkeret. Ja, det er fint. Det er fint. Prøv at se der. Så er der masser af plads her. Yes. Nej, det er ligesom det plejer. Det er fint. Der er ikke lavet om på det. Nej. Det er ikke en hjælp. Og vi møder busser her. Du kan trække ud, og så kan du holde med snuden ud, og så kan du spære på det. Men de skal holde før. Ja,
Du ved lige så godt til mig, folk kører bare ud og forbi ud. Det går da godt nok, Ivan. Det er gode, men jeg var ikke ganske klar over, at der var åbent arbejde. Det synes jeg da nok. Ja. Med på, vi skal normalt dreje til højre her, ikke? Okay. Fra den syvende af skal vi dreje til højre, ja. Ja. Jamen, vi skal dreje til højre her, men nu er der jo opført. Hvad er der det? Det var ikke klar. Jamen, I får den igen, for eksempel. Men der er... Bjarne? Den er ikke spært, der står Bjarne. Bjarne? Det må vi ikke. Det må vi ikke. Det må vi ikke. Det må vi ikke. Det står der ikke op, når vi kommer ind. Der står arbejdstilladelseskørsel til. Ja, det er jo, vi har en form for arbejdskørsel. Ja, det er jo det, jeg mener. Nu her, der må vi heller ikke dreje til højre her. Der skal vi fortsætte lige med. Nej, det er jo ikke nogen vej. Hvad siger du? Der er heller ikke nogen vej. Nej, der skal vi have noget, der er ujævnt. Nej, vi kan jo komme ind der på den husplads der. Åh, ja. Det kunne vi da ikke. Åh. Med visse skader. Det er sjovt, at det var det, han er arbejdet på skolen, det er længere end bare lige kunne være, men det er lige det. Det tænker han ikke over den situation. Nej. Det er ret lige over, at han lige er. Ja, der er været til at køre igennem. Ja, tak. Sådan, nu skulle du lov til at pisse i morgen, hvis du skulle suge ud af. Ups. Det blev optaget. Du har slukket det, hva? Ole. Nej. Det blev højende på, det blev en skole. Det er det, vi kører frem og tilbage. Når jeg redigerer det her efter, så skruer jeg lidt op for lyden. Ja. Det sletter du bare. Ja, du har et skud mere i bøsse nu. Ja, den anden vej, ja. Ja. Det er ikke sikkert, hun kommer. Sletter sgu ikke. Nej, det er det. Ja, vi kommer ud her normalt. Det er bygge, hvis jeg sagde ikke. Hold da kød, hvis jeg spørger dig. Hold da hjemme hjemme. Nej, det kunne vi godt have gjort. Ja, vi kunne sagtens have gjort. Der skal være arbejdskørsel. Ja. Vi skal jo helt tjene. Jeg synes lige så. Nå ja, du kom så ud af. Hold da. Hvad? Du får helt ondt i nakken, Jørgen. Ja. I nakken? Prøv at køre, I nakken? Ja, forsvaret til at passe på. Jo. Så nu holder der en turistbus på. Skal det ikke holde den? Det må være en togbus. Det holder faktisk på en spadsplads. Nej, nej. Man skal da hen og holde inde på i Værmorskade.
kører de jo ude på Dalumvej, så holder også de der møgbiler. Ja, det holder også på. Hva? Ja, det har de jo lov. Har det? Jeg tror ikke, at de kommer rundt. Nu finder vi ude her. Vi skal ind på det område, så skal vi vende rundt og køre den vej tilbage igen og holde. Vi skal holde herovre ved spor 8. Det er meningen, at vi skal køre rundt der, hvor han holder. Ja. Jo, det er meningen, at vi skal køre helt ned for enden af hegnen. Og så rundt? Og så rundt? Ja. Og hvor bliver 8'eren så ind? Vi skal holde et andet sted her ved små 8. Ja. Der bliver lavet sådan en perron til os. Ja, det er noget med, at der bliver noget helanlæg. For vi skal holde her i 4 minutter. Nej, og Mathias står G eller H. Vi skal bare aldrig nogensinde have været herfra. Men det er meningen, at vi skal holde i de bus der. Nej, vi skal ikke. Nej, vi skal ikke i de bus. Det er meningen, at vi skal køre rundt. Der må blive lavet et eller andet, sådan at vi kører rundt og holder op i mod her. Og malet på vejen der, så. Ja. I princippet kan det jo være, at man laver det der over til perronen. Uden at jeg ved det. Så vidt jeg har forstået på beskrivelsen, så skal vi hen ved hegn derhen, vende rundt og køre her tilbage og holde op imod taxaerne. Ja, og så skal laves en anden form for perron. Og så skal du laves en form for perron, fordi vi skal holde her i 4 minutter. Ligesom vi gør det inden. Ja, ligesom vi gør i Svendborg. Ja, men der er nogle tur, der skal holde pause inden. Nej, ikke pause, men du har 4 minutter. Ja, det har man normalt 4 minutter liften, vi også har af. Jeg tror ikke, der skal holde pause. Så skulle du holde pause. Der bliver ikke nogen pause. Nå, det var lige meget. Det siger vi. Det der skal ikke holdes pause. Der skal ikke holdes pause derinde. Det er... Du har heller aldrig holdt pause over på den gamle OPC. Nej, det er det, men... Venni. Det er også på den ene af dem. Ja. Og der har... Du kan da bare holde der, hvor der er busholdplads, Christian. Ja, det kan jeg vel egentlig. Bare holde der. Det er da vores. Det kan du roligt. Ja. Du er sikker på, at der ikke er nogen, der skal være herfra? Det er ikke vores problem. Så er det fri, hvor skal kvinder pakke rundt ind på den måske. Der står turist. Det er personel. Ja, det var et af dem. Venstre. Det inderste. Ja, det inderste. Det inderste. Ivan, undskyld. Du kan ikke komme ud med en ærgen. Det kan jeg også se. Nå, jeg skal da blive det her. Nå, vi slår det der, jeg skal prøve det her. Så det er første gang. Ja, det er første gang. Ja, det er første gang. Hva? Anden gang bliver korrekt nok. Ja, vi skal igennem mig lige. Nej, jeg kommer igennem. Det er ikke værd. Sæt dig bare ned, Christian. Skal jeg bare sætte mig ned igen? Ja. Holder den her bus ved Bysvingvej? Prøv at se. Det er egentlig okay. Ja. Så du, hvordan den gik? Ja. Fik du med den? Ja, den kunne man da godt gå og holde sig. Ja, ja. Det er bowlingkugler. 5 huller i hver. Yes! Så travlt! Så travlt! Det er noget,
gerne køre ned, Jonas. Jeg må ikke køre nogen ned her. Vi må gerne. Ja. Den store rundkørsel. Stor rundkørsel? Det giver der lige en omgang. Så bare hede. Skal vi hele det ud? Du kører bare helt tæt på, så de går bare ud. Jeg plejer gerne at gøre sådan her. Bare bakke. Lars, ja. Lars, du skal ringe 114, og så skal du give den til registreringsnummeret på bilen. Hvem siger det? Det sagde de til mig. Så ringer de til dem. De kontakter dem. Dem, der holder dig. 114, og så med registreringsnummer, så kontakter politiet bilejerne. Vi lægger op på kontrollen. Det kan vi ikke sige selv. Jeg har jo politistationen i over 10 dage. Jeg har politistationen, der ikke er det. Har det været nede og ordnet forholdene dernede? Men er kæmpe skæmpe, der er stoppet. Ja, vi er på grane på, med bil og motor, som det er. Folk har sejlet lidt over, ikke? Der står en dag på meget. Der står en masse dansmænd på kæmpe forbud. Ja, lige langt. Det gør du, men det. Det er længe siden, vi har kørt hernede, hvor vi drejede ned. Jeg holder ud for det. Altså, det har jo før i tiden haft bybusserne kørt den her vej. Ja. Er det fordi, så mange år siden kørte den vej her? Nej, det kører vi bare herovre. Ja, så drejer vi rundt her. Det er jo det, jeg råber, og så kommer det bag. Er det det? Ja, det er ikke. Det er jo det, jeg er tidligere på. Det er jo de gamle busser, jo. Ja. Det kan da godt være, det var. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor det ikke er bybussen, der skal gøre sådan noget her. Glæd jer til, at vi kommer over til tider, hvor vi får...
five rounds with the fancy persuasions. Don't admit that it's part of the scheme, but I can't help to have my suspicion, 'cause I ain't quite as dumb as I seem. Well, you said you were never intending to break up our scene of this week, but there ain't any use in pretending. It could happen. Det må være folk udefra.
Det er ikke noget, noget af vores. Jamen, Frans holder der i hvert fald, kan jeg se. God weekend.